Der har gennem flere år været stor interesse for brugerdrevet innovation inden for innovationsforskningen. Det vil sige innovation skabt af virksomhedens brugere, som vi for eksempel kender det fra Lego. Men nu er der ved at forme sig et helt nyt begreb, brugerdrevet entreprenørskab. Det handler om, at brugere selv skaber små virksomheder på baggrund af de nye produkter, de har udviklet i tilknytning til virksomhedens oprindelige produkter. Professor Lars Frederiksen, du er en af grundlæggerne bag begrebet. Hvad er pointen i det hele taget ved brugerdrevet entreprenørskab? Brugerdrevet entreprenørskab er historien om, at virksomheder startes fra nogle aktive brugere, og at brugerne ikke er passive kunder. Men det er spændende, fordi at disse brugere ikke bare innoverer, men går et skridt videre i værdiskabelsesprocessen og skaber virksomheder, der på sigt kan skabe arbejdspladser. Det ændrer altså den måde, vi tænker entreprenørskab på, hvor det traditionelt har været tænkt som videnskabelse for virksomheder og universiteter. Ser vi altså nu aktive brugere, der ved hjælp af lave omkostninger og stor informationsflow gennem blandt andet internettet, kan billigt sætte op og starte nye virksomheder, hvor de sælger deres egne produkter og services. Men hvilke konkurrencemæssige fordele kan der så være for en virksomhed, der understøtter brugerdrevet entreprenørskab? For virksomheden skal man selvfølgelig i første omgang kan man være usikker på, om det, som en bruger, den virksomhed skaber, vil kannibalisere virksomhedens konkurrencemæssige fordele i deres produkter og deres services. Men generelt, så det vi ser i vores forskning er, at der er en fordel for virksomhederne i at skabe et økosystem rundt om sig med en kreativ, kritisk masse af virksomheder, som ligger på virksomhedens produkter. Det kunne fx være Google og den måde, at der rundt om Android-platformen er skabt en række apps-producenter. Du har fortalt mig, at I har set på, hvordan den brugerdrevet entreprenørskab egentlig opstår. Kan du sige lidt mere om det? Det vi konkret har kigget på, det er, at i nogle online fællesskaber, er der nogle brugere, der er bedre end andre til at observere eller skabe muligheder. De har nogle bestemte individuelle karakteristika. Men for at videreføre processen og skabe det, vi kalder entrepreneurial action, altså at igangsætte sin egen virksomhed, sælge sine produkter, kræver det en række sociale elementer, nemlig om de her menneskers status i deres online community. Og den aktivitet, de bruger i communityet, er for at teste selvfølgelig, er deres produkt værdifuldt for andre. Og man kan også nogle gange se, at det er en form for afsøgning om, der er et marked simpelthen for potentielt at skabe sin virksomhed. Så det vi har fundet ud af, det er, at virksomheden kan kigge på, er der nogle bestemte slags brugere i deres community, som ser på muligheder, og så kan de også understøtte ved at kigge på, om disse personers sociale relationer er af en sådan karakter, at der kunne være mulighed for, at de starter en virksomhed. Hvad, kan du prøve at give nogle eksempler på de individuelle karakteristika, som der kendetegner? Noget af det, vi har fundet ud af, er selvfølgelig, at man skal have en vis teknisk i det. Vi har kigget på softwarebranchen, og at man skal have en teknisk kompetence, men også, at man har en bestemt adfærd på det her community, nemlig at man selv starter spørgsmål, man er søgende, man er det, vi med et fint ord kalder dagsordenssættende. Og den form for aktivitet, man kan også kalde det, man er ekspressiv, har altså en positiv effekt på, om folk faktisk genkender eller skaber muligheder, som senere kan lede til entreprenørskab. Det næste skridt, som sagt, er de sociale relationer. Og det, vi har fundet, er, at det betyder meget, hvilken social status man har i communityet. Og det kender man måske også i andre brancher eller andre områder, hvor at det er klart, at hvis man har et højt renommé inden for en bestemt branche, så er chancen for, at man, hvis man starter sin eget firma, det kunne være en meget kendt skuespiller, der så vælger at starte sit eget teater, at det renommé bærer man med, det status bærer man med over i sin virksomhed. Men hvordan kan en organisation så understøtte den her innovationsform? For mig der lyder det jo lidt som om, at det er nogle karakteristika, som brugerne selv bringer ind. Kan man gøre noget som virksomhed eller organisation overhovedet? Jo, en af de ting, som man kan sige, det er, at vi har undersøgt, vores forskning har et udgangspunkt i den individuelle brugers adfærd og fortolkning. Men det virksomheden kan gøre, er selvfølgelig at gøre det nemt for de brugere, der må have og have set en idé, og tage den videre over i at skabe en virksomhed. Det kan gøres på flere måder. Først
kan man sige, at man skal skabe måske et fællesskab for de folk, der vil udvikle i dette tilfælde softwareprodukter. Forestil dig Google, som har skabt et rundt om Android, har skabt en platform, hvor folk, der har lyst til at lave en app, og muligvis også lave en virksomhed på baggrunden af app, kan gå ind og melde sig til et developer, altså et udviklerfællesskab, hvor de får mulighed for at få nogle, det der med et fint ord hedder, toolkits, der gør dem i stand til at realisere den her app. Så det første, man kan gøre, det er som sagt, at man skal skabe nogle toolkits, for at folk med idéer, de faktisk kan udføre dem til prototyper. Og det andet, man kan sige, det er, at virksomheden skal skabe en side, en hjemmeside, hvorfra at brugerne kan sælge deres produkter. Det er også det, vi kender fra Google-eksemplet med, at vi har Google Store, Web Store, som så skaber en side, hvor at folk, der vil starte en virksomhed, sådan set sælger sin app til Google, og Google kvalitetskontrollerer den og sælger den videre for en. Det betyder selvfølgelig, at entreprenøren i det her tilfælde, der skaber en virksomhed, er god til at udvikle, men ikke nødvendigvis har markedskanalen. Men den skaffer Google. Og det er lidt på samme måde, så der er flere veje, at brugerdrevet entreprenørskab kan etableres på. Et, du får en idé, du udvikler den, du starter din egen virksomhed, du sælger gennem klassiske markedskanaler. Men du kan også skabe din egen virksomhed og sige, jeg vil kun udvikle nye softwareprodukter, og jeg lader andre, for eksempel i det her tilfælde, den svenske case-virksomhed, vi har kigget på, inden for musiksoftware, der hedder Propellerhead, lad dem sælge og kvalitetskontrollere dit produkt. Og på den måde kan man sige, at det skaber mere værdi for Propellerhead, fordi de får en mere divers produktportefølje, og det skaber en mulighed for den brugerdrevne entreprenør for at sælge sit produkt gennem en nem vej til markedet. Er I stødt på nogle faldgrupper i den her innovationsform? Jeg tror, man må sige, at det er meget tidligt, hvor at ideen om brugerdreven innovation altid har eksisteret. Så er der sket det de sidste 10 år, at det er blevet en systematiseret, etableret proces for mange virksomheder. Brugerne bliver set på som dygtige og gode til ikke bare at give information om, hvad de vil have, men også at lave software, for eksempel prototyper, der egentlig formidler, hvad det er, deres behov er. Det vi ser nu, det er, at der kommer altså virksomheder, der skabes fra den her form, fordi det bliver billigere, nemmere at skabe sin egen virksomhed. Og på den måde så må man sige, at faldgrupperne er måske ikke åbenlyst klare endnu. Det er klart, at der vil være enkeltstående hændelser, hvor man højst sandsynligt ser, at en bruger skaber en virksomhed, som på sigt kan udkonkurrere det etablerede produkt. Men jeg tror, det er mere typisk, vil vi se, ligesom for eksempel også i softwarebranchen med Java, altså Sun Microsystems, hvordan at der skærptes et økosystem rundt om virksomheden. Det er samme med Google igen. Mm-hmm. Der skabes et økosystem rundt om virksomheden, som virksomheden faktisk sætter rammevilkårene for med en bestemt produktplatform, hvor omkring brugerne skaber virksomheder, der tilbyder mere specialiserede ydelser. På den måde så opstår der, med et fint ord, en arbejdsdeling af det innovative arbejde, mellem at nogle bestemte virksomheder sørger for en platform, hvor de tilbyder nogle ydelser, nogle produkter. Dem kan brugerne så købe, og de kan også begynde at bygge videre på dem. Og i stedet for, som vi har set det tidligere i brugerdrevet innovation, at man så deler de her idéer eller nye produkter gratis, eller endda giver dem til virksomheden, så er der altså nu nogen, fordi det er blevet billigere og nemmere, der siger, at vi kan egentlig godt starte en virksomhed her. Hvorfor er det interessant? Det er interessant i hvert fald noget af det, vi har fundet ud af, er, at det giver selvfølgelig en mulighed for det, man kan kalde deltidsbaseret entreprenørskab. Sådan at den skolelærer, der vil lave en software-app, faktisk får en mulighed for at starte en virksomhed og have en alternativ indtjening. Tak fordi du vil dele din viden om din nye forskning med os, Lars. Det var meget spændende, og jeg ved, at der kommer mere fra dig. Jo, tak.